Velkommen til Ficto-koncernen. Vi er 3 stærke platforme, Ficto, CVR-check og Lønto, bygget til danske virksomheder. Er du finansiel rådgiver, investeringsrådgiver eller boligkreditformidler? Er du omfattet af hvidvaskloven paragraf 1, STK 112 og skal være registreret hos Finanstilsynet efter lov om finansiel virksomhed, paragraf 300 og 83S. Med CVR-check koderer du hele compliance-flowet under 2 minutter per ny kunde. Vi starter med kundekendskab efter paragraf 10, CVR-opslag og MitID-verificering af tegningsberettigede. Reelle ejere identificeres automatisk gennem hele ejerkæden efter paragraf 11. Vi screener mod EU, FN og OFAC-sanktionslisterne og koderer PEP-check for politisk eksponerede personer. Ved match udlåses skal ERP'et tiltag efter paragraf 18, herunder dokumenteret kilde til formuen og ledelsesgodkendelse. Egnethedstesten efter MiFID II og forsikringsdistributionsdirektivet dokumenteres per kunde sammen med oplysning om interessekonflikter og eventuel provision. Ved mistanke om hvidvask underretter du hvidvasksekretariatet hos NSK via GoAML, og du må ikke advare kunden JF tipping off forbuddet i paragraf 8 octradiv. Til sidst genererer vi et kontrolbevis i PDF med tidsstempel, der opbevares i 5 år, som paragraf 3 kræver, klar til Finanstilsynets tilsyn. Fordi du kiggede med, vi håber det har hjulpet dig. Ellers så skriv til Nina i vores support chat. Hun står klar døgnet rundt.